tommelkranie. Hvad har du gang i? Hey, kom tilbage! Du taler mit sprog! Ingen stikker af fra Ben Tennyson. Jeg kan godt nok ikke tale fransk, men jeg kan dele øretæver ud. Slap af med de fuglefrø! Jeg er ikke en duesnak! Så hvordan skal jeg? Fint! Kom sider! Godt forsøgt, men der skal mere til at ryste mig af! Hvem følger efter dig? Jeg tror aldrig, jeg holdt den gøjlerpause! Hvordan kunne du være så? Som bozo! Du kan umuligt stikke af fra mig, hva? Syrene! Det ser ud til, at banden er samlet igen! I det mindste er der ikke skygge! Parryggen! Hvis som bozo tror, han er så hård, så siger han skal troppe op selv! Nå, så jeg er altså taget hele vejen til Frankrig for at slippe for din indblanding. Og så finder du mig alligevel! Følger du efter mig? For det må man ikke, okay? Nå, skal vi snakke om den slags? Så lad os tage til politiet og se, hvad de har at sige. Faktisk kunne vi finde politiet, for jeg er lidt faret vild og... Du sagde, at det her ville være et let mål. Det var ikke aftalen, at vi skulle bøvle med ham her igen. Ja, far på grudtet. Jeg skal nok ordne det. Hvad skal Deli i forestille? Hvad tror du selv? Det er en hypnoting. Okay, du kender efterhånden møllen. Ja, du ender med at tabe. Jeg er efterhånden pænt træt af det brøl, du sprøjter ud. Så er det nok.